Hele processen omkring rådgivningen af vores tagprojekt har været meget professionel. Vi havde en aftale om, hvornår vi skulle gå i gang, og den aftale den blev overholdt til punkt og prikke. Så vi var meget positive allerede fra dag i dag. Da vi endelig blev enige omkring, at det var LB Tømmer og Tag, der skulle lave vores nye tag, modtog vi jo en ordrebekræftelse, hvorpå der stod, at prisen den var fast. Tilbuddet det var fast, og der ville ikke komme noget ud over. Og det var meget vigtigt for os. Man forventer, at man skal bo i en måned på en byggeplads, hvor man så i løbet af det tog lige knap 3,5 uger her, ikke? Og der var jo pænt ryddet op eneste dag. Nu er det jo tæt på et år siden, at vi har fået skiftet taget. Vi har været igennem efterår med storme og gennem vinter med frost og sne, og alt er jo bare perfekt. Altså det hele det er så fint. Der er ikke nogen fejl nogen steder. Der er ikke tagrender, der løber over. Alt er helt perfekt. Jeg vil til enhver tid og kan til enhver tid fuldt anbefale LB til alle dem, jeg kender, og alle dem, som ønsker nyt tag.